Det er en undersøgelse af, hvordan by ser ud i de områder, især som vi ikke er i stand til at se. Vi havde den her læge, Niels Finsen, som havde lavet et eller andet med lys. Jeg vidste ikke, hvad det var. Og på et tidspunkt i en sommerferie, hvor jeg forvilder mig ind på et lille museum i Bredgade, der hedder Medicinsk Museum, stod jeg ind i et hjørne, hvor de har sådan en lille udstilling med hans remedier og artefakter og nogle masker, han får lavet af de her patienter, som har de her angreb i huden. For det er hudlidelse, han er rigtig god til at behandle med lys. Og jeg bliver svært nysgerrig på det her. Til dels fordi han arbejder med lys, og det gør jeg sgu også. Ikke? Det er ligesom, hvad er det her med lyset? Og jeg hører et lyset, som er her, som hele tiden. Men vi kan ikke se det. Vi kan kun se det, når det falder. Det falder ind i rummet, når det belyser tingene. Vi kan ikke se lys som lysstråler. Og i øvrigt er der en rigtig stor del af lyset, vi slet ikke kan se med vores øjne. Men stadigvæk er rigtig vigtigt, ikke mindst for Niels Finsen. Og så tager det ene det andet, ikke? Og jeg ringer til museet efter sommerferien og spørger, kunne jeg ikke få lov til at se nogle af de her ting? Lige hurtigt får jeg ligesom sat en fod i døren, og jeg får faktisk et lille rum på museet, hvor jeg kan tage noget udstyr ind og begynde at fotografere. Jeg begynder at lave nogle lyseksperimenter, fordi jeg opdager, at de her linser, han har lavet, er nogle af dem lavet noget meget specielt glas, som hedder kvartsglas. Og det er det samme som bjergkrystalsglas. Og det har den fordel, at det ikke blokerer ultraviolette stråler. Jeg fik overtalt museet til at låne mig nogle af linserne, fordi de fungerede egentlig glimrende også som fotografiske linser på et kamera. Så jeg tog optikken med kameraet, og så satte jeg linserne på. Så hvis du forestiller dig, at jeg har fotograferet op mod lyset, direkte ind på papiret. Jeg har ikke kunnet se det her lys, jeg fotograferede, så jeg har hele tiden afprøvet lidt ligesom en alkymist, altså i blinde, hvornår jeg ligesom fik en belysning på selve papiret af det her lysområde, som ikke var synligt. I virkeligheden så ser du solen, som jeg har fotograferet det, netop hvor det hele er på hovedet. Men det, der er så meget heldigt, som jeg holdt meget af, det var jo, at alle billederne er optaget det samme sted. Stort set samme periode af dagen, det vil sige morgen til midt på dagen, alt efter, om det er sommer eller om det er vinter, fordi sommeren havde lidt mere tid, så det er klart, der er mere lys. Men det er den samme, hvad kan man sige, udsigt, man ser. Så der ser du faktisk et boligområde, som hedder Hørgården, som ligger på Amager. Men hvor, når man optager det på kameraet, så står det på hovedet. Og derfor så ser huset ud, som om det er et hus. Det er i virkeligheden to bygninger, der står sammen. Men jeg kan rigtig godt lide hvad kan man sige, aftegningen, fordi det giver sådan en fornemmelse af, at man kigger på sådan et hus, som er gennemlyst. Og grunden til, at det har den der farve, det er jo, altså vi er jo nede i det blåviolette, men det har formentlig fået noget grøn filtrering, som har givet det her violette lys. Men der har jeg jo, og det er der, hvor man kan sige, min undersøgelse, altså den er jo sådan anarkistisk, og min videnskabelige praksis, den er jo out of control, fordi jeg sidder ikke og noterer mig, hvad jeg gør, fordi jeg gør bare en masse ting for at se, hvornår det virker, og det ved jeg først, når jeg får det fremkaldt. Så hvorfor den har den der farve, jamen det kan til dels rigtig meget betyde, hvilke filtre jeg har lagt ind foran den der ultraviolette filter, som har flyttet farven fra
det grønne over i det røde. Det kan også være mængden af lys nu, eller årstiden også, om vinteren er lyset absolut koldere, der er det klare i vejret, så vi oplever lyset skarpere end vi gør om sommeren. Grundessensen var at forsøge at aftegne det her lys, som jeg kunne se, men lade det aftegne sig på den måde, som nu engang kunne lade sig gøre i det her forsøg, jeg lavede i alle mulige retninger, hver gang jeg stillede mig ud og undersøgte det. Jeg kunne ikke se det.